Jeg hedder Susse, og jeg har sammen med Anne lavet TFT-instituttet. Vi er begge to privatpraktiserende psykoterapeuter, det har vi været i mange år. Og for cirka 10 år siden stiftede jeg bekendtskab med tankefællesterapi. Det var faktisk dig, som introducerede mig for 10 år siden, hvor da jeg lige først hørte om, så tænkte jeg, ej, det er for mærkeligt, at man sidder og tapper, og så skulle vi pludselig få det godt. Altså, jeg var helt provokeret af det. Men det virkede simpelthen så godt på mig, så jeg tænkte, det må jeg lære det her. Og jeg var så heldig, at jeg på det tidspunkt var i USA. Så jeg er uddannet hos Callahan i USA, i Californien, og jeg har brugt det hver dag lige siden. Jeg bruger TFT i grupper, jeg bruger TFT til individuelle sessioner i psykoterapi, og jeg bruger det også til specifikt flyskræk, tandlægeskræk, højdeskræk. Alle sådan nogle fobier er TFT ret genialt til. Og også hvis man arbejder som terapeut, eller psykolog, eller behandler, og der er det også rigtig genialt det her med, at man bagefter faktisk lige kan tabe sig selv, hvis man er kommet lidt sådan, kommet lidt sådan noget på afveje i sit arbejde, og lige igen sådan lige få fokus. Det jeg synes der er, det er, at TFT er enormt nemt at lære. Dybest set kan man tage en bog og lære det. Det der er ved TFT, det er, det tager tid at blive god til det. I starten, da jeg stiftede bekendtskab med det, jeg tappede alle, der kom ind ad min dør. Jeg tappede hovedpiner, jeg tappede influenza, jeg tappede flyskræk, jeg tappede alt, hvad jeg overhovedet kunne. Og jo mere man bruger det, jo bedre bliver man til det. TFT står for tankefællesterapi, som er oversat fra engelsk Thought Field Therapy. Og det handler i virkeligheden om, at man ligesom går ind og fokuserer på det, som man arbejder med. Hvis vi går til lægen, så behøver vi ikke sidde og tænke på vores knæ eller på den måde. Men her i denne her behandling her, der tænker man på problemet. Man tænker på det, der er svært. Det vil sige, hvis man er stresset, så mærker man stressen. Eller hvis man har noget angst, så mærker man sin angst. Og så tapper man samtidig med. Og det i virkeligheden er det her med, at man tapper. Det er i virkeligheden nogle akupunkturpunkter, som man faktisk lidt aktiverer i nervesystemet. Og det giver sådan en balance inde i nervesystemet, som gør, at man kan mærke det lidt som, at der kommer lige sådan en almindelig vejrtrækning. Det svarer lidt til, hvis man har været ude at løbe, at man kan have den her, nu kommer det hele lidt på afstand. Men det gode ved TFT, det er, så kommer det men det gode ved TFT, det er, at det holder faktisk også bagefter. Det er tit folk, de opdager det efter en uge eller 2 uger, hvor man lige pludselig mærker sådan, det har faktisk forandret sig det der. Og det kan jeg rigtig godt lide ved TFT. Så det er ikke bare sådan lige nu, fordi jeg lige tappede, og så blev jeg distraheret. Det har faktisk en virkning på længere sigt også. Ja, hvis folk først er kommet af med deres flyskræk, så er den væk for evigt. Og det er genialt.